velkommen til dagens julekalender. I dag er det den 24. december og juleaften. Rigtig glædelig jul. Jeg håber, du har været glad for at følge med i julekalenderen. I dag snakker jeg med Søren om, hvorfor mange forskellige diæter, kurer og måder at spise på, alle sammen kan fungere. Stærk og smertefri er podcasten for dig, som vil lære mere om styrketræning, smerter, kost og sundhed. Jeg er din vært, Jakob Bermann fra Maxa.dk, og jeg håber, at du vil nyde denne episode. Velkommen til, Søren. Tak for det. I den her sidste episode af vores juleklænder på mm. denne smukke juleaften, som for os er 2. december. Ja, der der øh, skal vi simpelthen tale om, hvordan mange forskellige diæter og kurer, måder at spise på, alle sammen faktisk øh, kan fungere. Mm. Hvorfor kan de det, og hvordan ved man så, hvordan man selv skal spise? Mm. Men inden vi kaster os over det, vil du så ikke fortælle kort om dig selv? Jo, til at starte med vil jeg sige glædelig jul, når nu det er den dag, du rent faktisk hører det. Ja. Og mit navn er Søren Elton. Jeg er personlig træner i Maxer. Og jeg arbejder primært med folk der har ondt og har haft ondt gennem længere tid. Folk der er nye i træningsverdenen og gerne vil have nogle gode vaner stablet på benene. Og så arbejder jeg også med folk der enten vil tabe sig, have større muskler eller blive lidt mere effektiv i de store løft squat, bænkpres og dødløft og styrketræning generelt. Hvorfor? kan man spise på flere forskellige måder. Og altså hvis man tager tre forskellige personer og alle tre selvom de spiser forskelligt kan være sunde. Det er jo et bredt spørgsmål, et stort ja, spørgsmål. Altså nogle spiser lidt kulhydrat, nogle mm. spiser meget kulhydrat, nogle spiser lidt fedt, andre spiser meget. Mm. Og alligevel så kan man være sund og rask. Det er jo fordi at der overordnet set er ret stort råderum i forhold til hvad man kan kalde et sundt kostmønster. Man kan godt nørde ned i nogle små detaljer og ændre lidt ting, men overordnet set er der ret stort råderum i forhold til, hvor stor en procentdel af energien kommer fra koldhydrat, hvad kommer fra fedt, spiser man øh, mælkeprodukter, spiser man ikke-mælkeprodukter. Der er mange måder, en sund, varieret kost kan se ud på. Mm -hmm. Så hvad kunne være nogle forskellige retninger for, eller yderpunkter for det? Mm -hmm. Jamen, du har jo sådan en som veganisme for eksempel, hvor der kotter du jo alle animalske produkter ud. Det er jo primært kød, æg og mælkeprodukter. Så kan du på den modsatte side af spektrummet der tage en lidt nyere form for diæt, som hedder carnivore, som er en kødspisende diæt. Og der har de valgt at gøre det modsat. Det er kød, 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 æg. Nogle af dem indtager også mælkeprodukter, og så er mere eller mindre alt, hvad der hedder frugter, grøntsager, kornprodukter, blevet skåret fra. Så er der sådan noget som low carb, keto, LCHF, hvor man har valgt at sige, at alt, hvad der indeholder kulhydrater mere eller mindre, det skal ud af kosten. og kan man jo så indskyde, alt afhængig af hvem der indtager de her diæter, kan det jo være en bedre og dårligere idé. Så for eksempel nogle af dem, som har claimet, at carnivore diet er super godt, mm. har jo gjort det på basis af, at de for eksempel har fået lavet blodprøver, mm. før de begynder på den type måde at spise på, og så efter nogle måneder, får taget en ny blodprøve, der viser, at en lang række sundhedsparameter er blevet bedre, og det de glemmer, ligesom i ligningen er, at det jo med al sandsynlighed er, fordi de har tabt sig. Altså så, alt hvad der hedder øh, blodtryk og kolesterolværdi og så videre, mm. ville have ændret sig, uanset hvordan de havde tabt sig. Mm. Fordi carnivore indeholder jo, som en af de få diæter, vi har nævnt indtil videre i hvert fald, jo nogle egentlig dumme idéer. Altså for eksempel, at udelukke frugt og grønt er tæt på en side den dumme idé. Eller en tydeligt ja. undskyld. Der, der er masser af råderum, der er masser af nuancer, der er næsten ikke andre nuancer i ernæringsverdenen, men noget man med meget stor sikkerhed kan sige, det er et højt indtag af frugt og grøntsager. Det er forbundet med positive ting for ens helbred. Så sker det helt ud. Det er nok ikke den bedste idé i verden. Mm. Og så vil jeg sige, det der også ofte sker, for eksempel når folk så ændrer til en restriktiv diæt, en ting kan være et vægttab, der i sig selv kan give noget sundhedsfremmende effekt på nogle blodprøver. En anden ting er Ofte så laver folk måske også flere ændringer. Det kan være, at de er blevet mere fysisk aktive, det kan være, at de sover bedre. Det, som regel, når folk går i gang med sådan noget, så er det ikke kun én ændring, der bliver lavet, og det kan jo så farve resultatet, uden man måske helt er klar over, hvor mange ting, man har ændret på. Ja. Og så er der sådan noget at sige som til blodprøver. Hvis man spiser en diæt, som kan over tid give forskellige mangler af vitaminer og mineraler. Det kan godt være ret lang tid om at dukke op på sådan nogle prøver. Hvis man fx er veganer og så ikke tager et B12-vitamintilskud, så kan det altså tage fem år eller mere, før det reelt set kommer til udtryk, at du er i et underskud, hvor du kan mærke det. Og jeg ved heller ikke, om jeg fik sagt det i sætningen før, at det her med, at de havde tabt sig. Det er jo fordi udgangspunktet jo typisk er en lidt overvægtig mand, mm. som begynder at spise carnivore. Og typisk måske også en ø, overvægtig mand, som tager en del steroider og vejer ø, for meget og er helt sådan, du ved, der er tryk på systemet, lad os bare sige det sådan. Ja, der er faktisk lavet noget ret sjov forskning, der også viser, at det ofte er folk, der har øh, en relativt øh, orienteret øh, politisk holdning, mm. der går den vej. Så Jeg også, man nok også kunne forestille sig, at der blandt veganere vil være en overrepræsentation af venstreorienterede. Ja, og det vildt, er, lidt, er lidt det der mærkeligt. med altså, kosten på en eller anden måde er et udtryk for ens maskulinitet eller mandighed, hvor jo mere kød du spiser, jo mere maskulin er du. det er fandme en fjort det, er, tanke. det er vildt underligt, men, men det er noget, der helt klart går igen i forskningen, kan man se ret tydeligt. Det er lidt sjovt. Ja, så er der nogle sådan specifikke fødevarer, man på generel basis kan sige, øh, for sundhed, styrke eller muskelvækst er gode at undgå? Altså, nu snakker vi lidt om frugt og grønt øh, mm. med mælk, og kød nævnte du lidt i veganisme. Mm. Jeg vil sige, overordnet set, for helt almindelige mennesker, som ikke har nogle meget specifikke præferencer eller allergier, så nej. Så er det meget åbent i forhold til, hvad har du lyst til at spise, og selvfølgelig også, hvad er dit mål. Det er klart, vælger du at spise, øh, jeg kan ikke huske, om det hedder, ff, ff, det er eller andet, der er sådan en diæt, der hedder noget, hvor man kun spiser frugt nærmest. Sådan frugtar eller et eller andet, jeg hænger og udtrykker på det. Hvis du styrketræner og gerne vil have store muskler, og primært indtager frugt, så får du nok ikke super meget protein. Så det vil jo ikke være særlig hensigtsmæssigt. Men altså, generelt set, jo mere restriktiv du bliver, jo mere du skærer ud af specifikke øh, næringsstoffer eller fødevaregrupper, jo større risiko kommer du også for at komme i underskud af et eller andet på et ja. tidspunkt. Og så længe man er bevidst om det, kan man jo nogle gange selv med små forandringer forbedre det. Ja. Man trænede en for ikke så længe siden, som både var veganer og spiste raw. Mm. Ja, okay. og, øh, det gjorde det jo svært at få mm. det nok øh, protein. Ja. Men så var det jo at få et vegansk proteinholder for eksempel. Ja. Altså, Sælger det som raw? Øh, nej, jeg sige, det bryder jo så lidt med raw. Ja, okay. Men så er det jo det der med at sige, kan man lave nogle små kompromisser, mm. hvor man, altså ligesom sige, hvis man 95% af tiden spiser raw, mm. er man så ikke stadig en, der spiser raw. Det vil jeg også sige, hvis ikke man er religiøs omkring det i hvert ja. fald. Ikke? Så det heller ikke bliver hårdere regler end som så. Ja. Så øh, behøver man at spise vegansk for at være sund? Æ, nej, det er nok ikke fraværet af kød, som gør det sundt at spise vegansk. Det er nok i højere udstrækning, både på den ene side det, er, at man spiser store mængder øh, frugt og grønt, men mm. også det, at man er typen, som vælger at spise vegansk eller vegetarisk for den sags skyld, er forbundet med, at man med al sandsynlighed har en lang række andre øh, kan vi sundhedsfremmende adfærd. Mm. Ja, det er jo... Det er jo det, man ofte ser i hvert fald i forskningen, at hvis man sammenligner øh, veganere med sådan den gennemsnitlige kødspiser, så vil den gennemsnitlige veganer nok netop have anden type sundhedsadfærd, som er sundhedsfremmende, som altså det kunne være, at de ryger i mindre grad, de drikker mindre alkohol, de er mere fysisk aktive. Øhm, men når man så sammenligner øh, tilsvarende kødspisere, som stadigvæk. De spiser kød og animalske produkter, men de indtager også masser af frugt og grønt og fuldkorn, og de ryger ikke, og de drikker ikke særlig meget alkohol, de bevæger sig, så forsvinder de her sundhedseffekter. Så man jo netop godt kunne tillade sig at konkludere, at det er nok mere tilvalget af en stor mængde frugt og grønt og ikke så meget fraværet af kød og andre animalske produkter. Nej. Så der er jo i hvert fald mange forskellige muligheder, der er mange forskellige måder at spise på. og mm. Uanset når vi bryder nogle af de her forskellige diæter ned fra keto til LCHF, Atkins, Sten eller kost osv., så, så så vil vi jo kunne se, at i hvert fald for en stor gruppe i befolkningen, når vi ved, at over halvdelen af alle danskere er overvægtige, mm. så vil det vigtigste sandsynligvis være at kunne finde en måde at spise på, man kan være vedholdende med, og som gør, at man ikke er i et kronisk kalorieoverskud. Ja. Yeah. Altså så, og selv det der netop, hvis, altså hvis man er overvægtig, ligger du øh, med BMI på 25-30, men har anden sundhedsadfærd, som du er fysisk aktiv jævnligt, du spiser godt med frugt og grønt, så ser det ikke ud til nødvendigvis at have den store effekt, at du er i går, så en overvægtig, at du er kommet i den boks. Men det er klart, hvis du over tid bliver ved med at tage på, og bevæger dig op over 30 og op over 35, så og bliver kan du mindre og mindre fysisk ja. aktiv, måske også fordi det bliver tungere, eller du får ondt osv. Det vil ofte hænge sammen i hvert fald. Så, og så påvirker det jo hinanden negativt Lige også, fordi det vil være lettere at tage på igen øh, derfra. Men hvis vi skulle prøve at sige, hvad kendetegner så egentlig øh, i en sunde måder at spise på fra de forskellige metoder øh, mm. eller tilgang, vi kender, og hvor kan man egentlig øh, genkende nogle af de anbefalinger fra? Mm. Jamen overordnet set, så det er det ikke fordi, der findes en kost, der er bedre end alle andre. Men den, der bliver kaldt for middelhavskosten, er ofte den, der bliver fremhævet, når man tager nogle specifikke sådan navngivende typer af diæter og siger, at den klarer sig umiddelbart bedst det meste af tiden. Og den har så også det, at der er et fokus på frugter, grøntsager, fuldkorn, fisk og et ikke et fravær af, men et øh, en begrænsning, det er et begrænset indtag af salt og tilsat sukker og mættet fedt, som også falder meget godt ind i de anbefalinger Fødevarestyrelsen har i de officielle kostråd. Ja. Altså. Spis overvejende plantebaseret, spis ikke for meget, spis varieret. Altså gør du det så godt du ret fisk på ugenlig godt basis ja. fuldkorn i forhold til fiber at få lidt nødder og så mm. videre i den dur. Altså helt generelt så er det jo det her med at sige kan vi godt jo pendulere mellem at nogen kommer til at kalde forarbejdet fødevarer for værende forbudte mm. øh, eller farlige, mm. sundhedsskadelige, det er det jo med al sandsynlighed ikke, men mængderne vi spiser dem i kan jo godt afgøre i hvor høj grad vi kommer i kalorieoverskud mm. øh, og der er jo også nogle fødevarer, som vil være nemmere at komme i kalorieoverskud ved at spise end andre. helt andre. helt klart. Jeg tror, de fleste vil tænke, at, at skulle spise 3.000 kalorier fra broccoli, er nok noget mere bøvlet, end at gøre det fra en plade marbu. Klart. Øh, det, det, jeg, det tror, det ville, ikke, så jeg, jeg, jeg det, tror aldrig, at jeg vil komme igennem 3.000 kalorier broccoli i en sætning. Jeg altså tager ikke tænke på, hvor mange kilo det må være. Nej, og så vil jeg også sige, at i forhold til det her med forarbejdet fødevarer, det bliver hurtigt sådan et paraplyterm, hvor at vi klumper alle forarbejdet fødevarer sammen, hvor havregryn er forarbejdet, øh, frugt og grøntsager på frost er forarbejdet, men det er noget væsentligt andet end en plade mm. Og igen, ikke fordi en plade marabue, i sig selv som sådan er skidt, men den er nemmere at overspise, og den har et mindre indhold af vitaminer og mineraler. Så det giver mening at sige måske lidt mere af det ene og lidt mindre af det andet. Ja, men hvor der er, er forbudt. Ja, lige præcis. Der er plads til det hele, men det handler om mængder, og det handler om kontekst. Ja, fordi man kan sige, at det skaber i hvert fald for mange nogle problemer, når der kommer for store restriktioner mm. på enkelte fødevarer. Det ser heller ikke ud til at jo i at være nødvendigt at udelukke bestemte fødevare- eller mm. fødevaregrupper. Overhovedet ikke. Altså sådan, og så kan man jo lidt undre sig over, hvorfor man ikke i højere grad kunne øh, jo prøve at omfavne. At, alt kan spises i mm. tilpassede doser, og du kan i meget højere udstrækning end hvad du måske hører i de gængse medier, mm. spise ud fra dine egne præferencer. Så hvad er det for nogle fødevarer, du elsker at spise? Mm. Og, og igen, livsførelsen skal jo helst passe til andet end blodprøver. Ja. Den skal jo også helst give dig noget glæde. Ikke? I sidste ende er sundhed jo heldigvis meget mere end hvad du putter i munden. Så selvfølgelig er det en del af det, men der er meget andet, der spiller ind også. Og hvis du spiser en kost, som du har det er rimelig miserabel over, så er det nok ikke så sundhedsfremmende, selv hvis det på en blod, blod, blodprøve mm, på kort sigt har en eller anden positiv effekt på nogle parametre, du måler. Klart. Og på den måde kan man jo sige, at det jo bare er vigtigt at huske på, at sundhed er ikke kun noget fysisk. Mm. Det er jo ligeså i høj grad noget, som også er psykisk. Så har du nogle afrundende kommentarer omkring hele det her med forskellige måder at spise på? Jeg vil sige generelt, hvis den øh, måde, man spiser på, har et navn, så allerede der kan det godt være et skidt tegn i forhold til, at den nok er ret restriktiv. Og der er nogle meget stramme regler. Men omvendt kan de regler, på kort sigt i hvert fald, være rare at kunne læne sig op af, fordi du får en eller anden form for sikkerhed omkring, at jamen, jeg følger jo de her regler, og så går det godt. Og når vi så sidder og siger, at du kan spise det hele, det handler om mængder og kontekst, så bliver det lidt fluffy. Og det gør, at man måske føler sig lidt mere usikker i starten. Og så skal man ligesom lære at være tryk i den i går sådan en usikkerhed, Det og så, så finder man lige pludselig en balance. Ja, hvis man kan rumme den usikkerhed ja. til at starte med. Helt klart. Og på den måde kan vi jo også godt forstå hvorfor helt konkrete kure og diæter mm. kan virke meget tillokne. De giver der mm. meget klare instruktioner i hvordan du skal gøre. Ja, Helt klart.